Hej, jeg vil starte med at lave en lige sidetrekant, hvor alle sider er lige lange. Det vil jeg gøre ved at lave 3 cirkler. En med centrum i A, hvor B ligger på periferien, og en med B, hvor A ligger på periferien, og en heroppe, C, som i periferien skal have både A og B. Vi ved, at afstanden fra C til både A og B er radius i C. Afstanden fra A til B er radius i A og radius i B, og vi ved dermed, at alle sider er lige lange. Vi kan så bare tegne en streg eller en trekant mellem de 3 punkter, og vide, at den er ligesidet. Nu vil jeg så lave en ligesidet trekant. Det vil jeg gøre ved først at tegne en cirkel med centrum i A, og derefter tegne en cirkel, en trekant med et af punkterne. Det er jo ikke en trekant, det her. Er det det? Jo, det er det sgu. Fedt. Med et af punkterne i cirklens centrum A, og de 2 andre på periferien. Afstanden mellem A og C vil være radius, afstanden mellem A og B vil være radius. Det vil være lige meget, hvor vi flytter punkterne hen på cirklen. Ergo er det altså en ligebenet trekant. Nu vil jeg så lave den retvinklede trekant. Den er 2 cirkler. A og B. Hvor de skærer hinandens henholdsvis periferi og centrum. Mellem den tegner vi en linje. Der. Og vi ved fra, at punktet heroppe, hvor de 2 cirkler skærer hinanden, og punktet hernede, hvor de 2 cirkler skærer hinanden, at de vil være lige langt fra A og B. Vi kan så tegne en linje mellem dem. Og være rimelig sikker på, at de vil være vinkelrette her. Da det også vil være midtnormalen på linjestykket AB. Og da de er ortogonale, så har vi en retvinkel, og vi kan tegne en masse forskellige retvinklede trekanter. Jeg prøver at tegne det en her. Smukt. Og den kan vi så hive i alle mulige retninger, hvis vi venter det forhåbentlig. Det kunne jeg sgu. Yes. Super. Jeg skal nu gøre rede for, at der findes netop et punkt med samme afstand til hver af de 4 hjørner i en firkant med en omskrevet cirkel. Yes. Punkterne E, B, D og C, de ligger alle sammen på periferien af cirklen med centrum i A. Vi ved, om periferien den er konstant lige med radius. Vi ved derfor, at lige præcis punktet A har samme afstand til alle punkter på periferien, og dermed også alle punkterne i hjørnerne af firkanten. Jeg skal nu vise, om 3 punkter, eller 3 midtnormaler i en firkant, kan skære hinanden, uden at den sidste midtnormale indgår i skæringspunktet. Jeg laver en firkant og indtager de 4 midtnormaler. Jeg kan rykke lidt rundt på de forskellige punkter og finde ud af, at jeg i hvert fald kan finde en del punkter, hvor de alle 4 skærer hinanden, og hvor de skærer hinanden 2 og 2. Men efter at have forsøgt en hel masse, og som man kan se, så har jeg spolet i det her, så er jeg kommet frem til, at det kun er netop, hvor vi laver et firkant om til en trekant, at der er 3 midtnormaler, der skærer hinanden uden den sidste med.